Hej, jeg vil gerne præsentere min cykel. Faktisk er det ikke min cykel, det er en vens cykel. Men jeg har en fantastisk idé, og jeg har lukket det. Og nu har jeg ikke min nøgle. Så kan jeg ikke tage min cykel fra det. Jeg har prøvet med det, men jeg var ikke. Så jeg vil ramme eller andet. Coño.